velkommen alle sammen. Ja, nu har Jesper egentlig sagt det hele. Men vi har taget lidt forskellige numre med. Lidt ABBA og lidt Glenn Miller og lidt af mig selv, jeg selv har skrevet. Og det ville være rigtig dejligt, hvis I i hvert fald så ud, som om I synes, det var godt. With anything.